Boss fighten var en tæt ved. Ja. Jeg kigger ikke engang på den, når den skadede den en del af den stil. Nu skal jeg bare have en åbning til at løse skatten på det igen. Fordi den er færdig lige ved. Jeg har endnu skadet, når jeg ikke har skadet lidt med. Det skal jeg også få.